Har du den? Nej, nej. Ja. Første kast bliver fisk. Har du saks? Jeg har her. Okay. Sådan. Det er det, jeg siger, der er fisker. Hvis jeg kunne ramme åen. Så er det den. Den var ikke helt bitte. Nej. Har du den? Den har højt op, den der. Det er også en bitte en. Det er da en fin fisk. Nok derfor, der ikke er så mange, der fisker lige nu. Der er en der. Sådan. Nej. Hoppen af. Ja. Det var pæn. Der var pæn den der, ja. Og den tog den næsten i nedslaget. Ja, det er jo deroppe, de stod de 4. Der var en mere. Yep, sådan. Er det ikke for åndssvagt? Jo, sindssygt det der. Den var så ikke så stor den her som den anden, den var. Nej, men den skal jeg fange lige om lidt. Det er da godt nok sindssygt, så mange der her. Det kan jeg slet ikke noget. En bitte tykke en også. Ja, det er godt nok. Lad af, hvor er det en god kondi. Yep, den er fin. Der er lidt mere spræt i den her, skal jeg lov for, end der var i den anden. Okay. Flot, hva'? Ja. Det er den fine fisk. Hold da kæft. Det er simpelthen imponerende, hvor mange fisk der er i den her. Det må jeg godt sige. Jeg plejer også at... Jeg mener, at de er exceptionelt tykke og gode stand, så tager jeg sådan set kun 50 cm fisk. Helt sikkert. Det er også en lille tangspræl. Ja, så er der ikke stor. Nej, det er... Det er fisk. Det er som om, der er trukket nogen op for at æde. Ja. De der, de gyder sgu ingenting. Så er der helt væk ind på her. Det er sgu for vildt, det her. Og det er havørred. Læg lige mærke til det. Ja. Det var så aggressivt, de ikke er til at få fri igen. De spiser jo. Det er fordi vandet i fjorden er blevet så varmt, så de gider ikke være derude. Kom herop og tag den. Jeg skal længere ind. Der var andre. Ja. Det var Lars' hul. Ja. Ja. Den er fin, den der. Blinker kameraet. Ja, det gør den, så du har action på. Godt. Jeg skal ud derindefra. Ja. Ja, det er en fin, den der. Det er også rigtigt. 2,5. Ja, det er altså ikke taget en fejl. Nej, den var helt fri af vandet, så du ikke rømme ind i brinken derovre. Jo. Jeg synes bare ikke rigtig, at jeg har set den. Se, den er ikke så stor. Jo, selvfølgelig. Fin fisk. Fint.
Jeg kunne se stangen. Nu kommer du lige på nettet, der er den ikke lige render rundt. Den er helt blank, hva'? Det er sgu en pæn fisk, det der. Kæft, den er tyk. Det er da helt vildt. Yes, sir. Fine fisk. Den skal have godt, den der. Den var der. Så lige først skal have en kort over med, jeg har i tasken. Det går kajer med. Har du kamera med? Hold da op. Der er sgu arbor. Jeg har aldrig set det. Det har jeg aldrig set. Der kan man bare se. Det var en vældig